Hallo venner. Jeg har fundet mit kamera, så nu får I altså mig lige et lille klip her. Jeg er nemlig kommet hjem, og lige om 10 minutter, der kommer Simon og Alma hjem, og så skal jeg sige det til Simon, og jeg glæder mig så meget. Ej, jeg er så spændt. Jeg kan virkelig ikke vente mere nu. Nu har jeg gået med det her selv i flere timer. Klokken den er lidt i 2, og de kommer altså hjem her lidt over 2. Men jeg tænkte nemlig lige, at jeg vil gøre en lille ting. Jeg har været inde i byen i dag, og jeg har købt sådan en lille kuffert med nogle ting til Alma, som hun altså skal åbne. Men så er det faktisk fordi, jeg har haft købt sådan en test her. Så den her tænker jeg, at jeg skal tage, fordi der står sådan, den siger gravid eller ikke gravid. Så nu tænker jeg lige, at jeg vil åbne den her. Og så kunne jeg nemlig lægge den ved ned i kufferten, så Simon han ligesom kan se formålet med det. Og jeg har sådan en lille bitte smule travlt, fordi de er faktisk på vej hjem. Så nu vil jeg lige se. Prøv at tænke, hvis den her den siger ikke gravid. Jo, jeg har også kun taget en test, så man er sådan lidt, kan det seriøst passe? Jeg er spændt. It's right here. Jeg kan høre, at det kommer, men det gør det jo ikke endnu. Okay, det her ligger vi ned i skuffen. Okay, here we go. Det får jeg lige fikset, og så vender jeg tilbage. Okay, nu bliver jeg lige nødt til at kigge på den, mens den lå og tænkte. Lige mens jeg vaskede hænder og så videre. Men den siger altså, jeg ved ikke, om I kan se det. Der står rimelig tydeligt gravid. Og så tænker den stadigvæk. Og det er altså fordi, jeg tror, at den her den angiver, sådan, hvor mange uger hen man er. Jeg ved ikke, hvad det er, der sådan helt præcis står på den. Men jeg har lige sådan regnet lidt på det. Jeg tror, jeg er sådan i uge 5, så noget, der hedder 4 plus et eller andet. Og jeg ved ikke, om den her kan. Den giver det nok ikke så præcist. Nå, mens den lige tænker, så kan jeg lige finde den lille kuffert frem og vise jer det. Nå, jeg gjorde det faktisk ikke klar ud i bilen. Men det er sådan en lille cute kuffert. Jeg er lidt irriterende, at I står herinde i det her lys. Okay, vi går lige herud. Ej, jeg er så spændt på, om de kommer hjem lige pludselig. Ej, vi kan ikke gå hen, så kan de se mig. Jeg har købt den her lille kuffert fra Konge Sløjt. Og nede i, når man åbner, så har jeg lagt det her ned i. Jeg aner jo ikke, hvad køn det er, der ligger inde i min mave. Men nu tog jeg simpelthen bare en beslutning om, at jeg vil købe den her lille bamse, for den havde jeg set, og jeg synes, den er så sød. Den har altså de her små, blomstrede, lyserøde ører. Og det er sådan en lille gave til Alma. Sådan en lille symbol på, at ja, hun skal være storesøster. Prøv lige at overveje det. Alma skal være storesøster. Det kan jeg slet ikke forstå. Så hun får sådan en lille bamse her. Og ellers så var det faktisk meningen, at I ved, hvis det bliver en lille søster, så kan hun få den. Og så, fordi nu kører vi lige det her tema, så køber jeg altså også de her virkelig, virkelig fine sutter, også i lyserøde farver. Men vi må tage det, som det kommer. Nu er det altså bare det her, jeg har købt. Jeg synes, det er cute. Skal vi lige se, om den her siger noget. Så den lægger vi herned, tænker jeg. Det er nuttet, hva? Cute. Så lukker vi her. Og så tænker jeg, at jeg siger, at jeg har købt en lille ting til Alma i byen, og hun lige skal åbne den, og Simon han skal se med. Så får vi deres reaktion, eller Simons reaktion. Alma har, ved jo ikke, hvad der sker. Okay, de kommer hjem nu. Ej, mit hjerte, det banker. Okay, jeg skal finde et godt sted, hvor vi kan sidde herinde, tænker jeg. Ej, hvor er jeg spændt og nervøs lige. Hvad er det? Hej. Det er mor og Alma. Jeg har faktisk købt noget til dig i dag. Vil du se, hvad det er? Mm? Kan du lige se, det er dig? Er du spændt? Hej, skat. Vil du også se, hvad jeg har købt? Mor har købt en gave. Ej, jeg vil gerne, skat. Wow. Kom herover. Prøv at se, hvad der er over. Ah, kan far hjælpe dig? Kom se. Kom sådan her. Så kan du åbne. Nej, mener du det? Mhm. Seriøst? Ej, hvor sygt. Mener du det? What? Wow. Det er det sygeste, jeg har gået og tænkt det. Har du? Jeg har gået og tænkt det. Du havde det dårligt og alt muligt, og jeg gad ikke sige det højt, men jeg var sådan, inden i hovedet, jeg var sådan, hun kom ned. Men jeg var også sådan, hun er lidt sur på mig, så det gider jeg ikke tage op. Ej, seriøst, man? Mhm. Har du startet den her nu? Ja, det gør. Og mit hjerte lige nu, det er sådan helt sådan. Du er storsøster. Er det ikke sindssygt? Ej, det er sygt. Det er, hvordan kan det gå så hurtigt? Jeg forstår det. Kan du se den lille bamse, skat? Ej, jeg kan ikke lige. Og ved du, hvad det bliver? En dreng. Nej, det ved vi ikke. Du tænker, hvornår termin er? Du har noget i tænderne. Ej, har jeg noget i tænderne? Ej, så skal vi filme det hele. Ej, har jeg haft noget i tænderne hele tiden? Ja. Yeah. Det bliver en mig, baby. Det var bare et godt tegn. Det var meget fint. Det var faktisk et fint tidspunkt. Nej, det er så sygt det her. Det kan jeg slet ikke forstå inde i mit hoved. Er det din kuffert? Store pige. Hvor længe har du været det her? Siden mors. Jeg har da ikke sagt, at jeg skulle køre hjem til dig.
Jeg har lige sat mig ud i bilen, fordi jeg skal ud og mødes med Amanda ude på kontoret. Og derude, der skal jeg altså fortælle til hende, at jeg er gravid. Måden, jeg har tænkt mig at gøre det på, det er med den her lille æske. Jeg har nemlig købt en sukkerskål til hende, som jeg også har købt til mig selv. Det har jeg sagt til hende hele tiden, at jeg ville bestille en til hende, når jeg bestiller en til mig selv. Så det har jeg altså gjort. Men når hun så åbner den, nu kan I lige få lov til at se først, hvordan det ser ud. Hernede i, der ligger nemlig den test, jeg tog her i morges. Så det er altså ret sindssygt, og jeg glæder mig så meget til at se hendes reaktion. Men ja, den er klar til hende sådan der. Ej, jeg er så spændt, jeg kan slet ikke vente. Så nu vil jeg skynde mig og køre derud og give hendes sukkerskål til hende med en lille overraskelse i. Er du med? Ja! Vi skal lave en unboxing. Yay! Okay, så udgår der. Tænker jeg lige at filme noget TikTok i de klip i de. Clippity, rippity, wop, wop, bum. Er det der mit hår? Ja. Er vi klar? Så kan vi unboxe vores sukkerskål. Okay, okay. Det er meget tydeligt. Jeg har lige fået tisse på min ben. Nej, nej. Det er meget tydeligt. Mm-hmm. Der er ikke så meget tvivl. Det er det bedste, der sker i hovedet. Så graver vi. Ej, nu er det så. Hvis ikke vi skal have en lille baby. En lille bitte baby. Åh, det er for tak. Skæbnen, der ville det her, siger jeg bare. Det var skæbnen, der ville have det. Yay! Ej, hvor er jeg glad. Hold op. Nå, men vil du se din sukkerskål? Kan jeg så? Hvor er de klæder, din sukkerskål? Ja, de er lige klæder. Jeg så ikke, den her kom. Nej, altså nu skal vi høre. Okay. Skal vi lige sige farvel og tak her? Vi ses nu. Ej. Ja. Sidder vi lige her og venter på Jonas og Mille? Hvad har du fået på maven? Er det Jonas og Mille, der kommer ind? Ja. Har de aftensmad med, tror du? Løber du ind? Ja, men vi gør det til højre jo. Sætter mig om med det samme. Hej Fise. Må jeg få en krammer? Hej Musen. Hej. Food delivery. Skal du have mad? Skal vi have mad? Hvad? Han ikke nå, så er vi meget ude. Hej. Så det, der sker der, ja. Så er Jonas ankommet. Nå, hvad er det? Hej, hej. Hello. Er vi i godt humør i dag? Det er tommel op for dig. Du er bare i dejlig humør. Vi var ude og kigge på julepynt. Julepynt? Ja. Nå. Vi købte det godt. Nå. Det har været en dejlig vlog. Jeg er blevet klippet. Er du blevet klippet? Smager det godt ned i maven, skat? Hvor er din mave henne? Har du været ude og lege det? Tror du, Jonas han kan finde din mave? Spiser du den? Ja. Er der slet ikke nogen, der kan se din mave, eller hvad? Hvor er din mave henne? Gud! Gud! Så gik det op for en af jer. Ej, jeg begynder at græde! Løg jeg sidst? Løg jeg sidst? Jeg sagde det! Jeg var 100% sikker. Jeg sagde... Danse! Ej, og det værste, jeg kiggede på den, da jeg kom ind. Jeg læste bitch. Tak. Okay, hej venner. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg altid bliver så nervøs, når jeg skal fortælle nogen om det her. Jeg er bare så excited. Men hej venner. Jeg skal ind og mødes med min veninde Claudia inde i byen om lidt, hvor vi skal ind og spise frokost. Inden vi skal mødes, så har jeg lige tænkt mig at spørge, om hun lige kan komme over til min bil. Det skal nemlig passe med, at hun lige har fri fra arbejde, men jeg tror netop, at hun når at få fri, inden jeg kommer derind. Så jeg har tænkt mig bare lige at spørge, om hun kan komme over og mødes med mig ved bilen. Og så har jeg lige tænkt mig at få hende til at sætte sig ind i bilen. Når hun så kommer ind i bilen, så giver jeg hende denne her lille kuffert. Og det her, det er ikke en hvilken som helst kuffert, fordi det her, det var jo faktisk den, jeg gav til Simon og Alma. Og det sjove ved det her, det er, at Claudia var faktisk helt uvidende om, hvad den skulle bruges til med inden at købe den. Jeg har totalt snydt hende, og jeg føler mig også lidt som en dårlig ven, fordi jeg løjet. Fordi det gjorde jeg jo faktisk. Jeg løj, og det er ikke pænt. Jeg sagde faktisk til hende, at det agentur, jeg er i, dem, der har det, de skulle være forældre. Chris, hun kunne føde noget som helst, så jeg sagde,
jeg skulle ind og købe en lille gave til dem. Hvad Claudia så ikke ved, det er, at jeg har været med i en anden gave sammen med alle de andre influenter, der ligesom er i agenturet. Vi har givet dem en fælles gave sammen, men det aner hun jo så sjovt nok ikke. Og der købte jeg altså den her kuffert. Når hun så åbner den, så ser det altså sådan her ud nede i. Der er nemlig en lille bamse, og så er der et scanningsbillede. Så måske hun sådan tænker, what, allerede når hun ser kufferten, hvis hun kan huske den. Men det vil jeg bare lige fortælle jer en lille forhistorie her, så I lige ved, hvad der skal ske, og så vil jeg altså køre ind og mødes med hende nu, og så skal vi se Claudias reaktion på det her. Okay venner, jeg har lige parkeret herinde i byen, og jeg har lige skrevet med Claudia. Hun er på vej herover, hvor jeg har parkeret. Det er... Ej. Okay, jeg kan se hende. Jeg har lige skrevet til hende, at jeg skulle lave en update til min vlog, så hun kunne lige komme herover. Okay, nu skal jeg lige have hende til at sætte sig ind i bilen. Okay, hun kommer herover. Skal du sige her? Hello! Vil du sige hej til vloggen? Jeg kunne være der, hva'? Taler du om? Ja, dig. Nå! Hvorfor kan man ikke se dig? Hello. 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 Nå, jeg skal lige have noget med her. Jeg kender kun det der sted. Hvad er det dog, du skal have? Skal jeg bare åbne den? Det tør jeg da ikke. Ved jeg godt, hvad der ligger hernede i? Det ved jeg ikke, hvad du er tænker. Er det det, jeg tænker? Det ved jeg ikke, jeg om tør jeg ikke sige det. Er det det? Åbn nu. Det er løgn. Jeg vidste det. Oh my god. Nu er vi der igen. Ja. Jeg elsker det. Ej, vi kan bare vi har løbet tør på strøm. Det er løgn. Det er der ikke tid til nu. Nej, det er der ikke. Hvornår? Til mig. Et majbarn. Et lille majbarn. Mm. Kan du genkende, det var det, vi købte sammen? Ja, det kan jeg da godt kende. Tillykke. Tak. Godt. Jo. Jeg glæder mig til, at der kommer en lille baby, jo. Ja, det gør der jo nemlig. Det er løgn. Nå, nu skal vi spise noget frokost. Ja, det skal vi. Hej hej. Hej hej. Gør du det, så står vi her. Vil du være med i opdateringen herovre? Ja, jeg skal lige have den her på. Hej. Kan du fortælle, hvad vi skal nu? Vi skal altså. Nå, men jeg er jo i København for at besøge dig nu. Også. Ja, så hænger man på hende igen. Det er jo det, man gør. Jeg har lige købt en kasse af de her i går. Nu prøv lige at komme herover nat og se noget. Ej, hvad? Hvad er det? Prøv at kigge. Hvad er der? Hvad er der? Er du gravid? Det er løgn! Er det rigtigt? Er det rigtigt? Nej! Tillykke! Er det rigtigt? Ja. Ej, hvorfor vidste jeg ikke det? Var du det til Simba? Ja. Så derfor du ikke skulle med? Ja. Nu er det nok folk, de får børn på stribe. Ej, hvor sygt. Er det sådan en video, du filmer? Nej, men det er en klip til videoen. Hvor længe har du været det? Jeg er i chok. Er du det? Ja. Men alligevel er jeg ikke helt, fordi du har ikke sådan været sådan... Så. Men sygt. Så har man to børn om lidt. Ja, det har vi. Ja. Nå, nu bliver jeg med i vloggen. Kom herover og sig hej, Mara. Og det var en ordre. Ja. Faktisk. Kan du skynde dig, agtig næsten, skulle I tage at sige. Vi skal til at lave et eller andet pis. Ja. Præcis. Hvad er din plan? Hva? Hvorfor har I ikke planlagt det her lidt? Nathan har en eller anden underlig plan, hvor hun gerne vil have Barra skal være med. Glå i mit fjes! Ja. Altså, vil du sige noget og gøre noget? Du har sagt, at jeg skal slukke og komme. Hvad så, agtig? Ja. Jamen ja, hvad? Altså hygger I? Hvorfor er dit slukket? Fordi nu når vi til hendes først. Nå, jamen hej Louisa Malanes, veninder. Det der sker, det er, at du ved godt, hvor mange der hele tiden spytter børn ud. Mhm. Nej, nej! Igen? Ej, tillykke! Ej, jeg er i chok. Ej, tillykke. Tak. Ej, nu bliver jeg helt sådan, det er din datter, det sødeste. Hvor er I også bare dårlige, altså det tog 7 år. Det var jo ikke engang. Jeg ventede lige på, at du... Så hvornår er det, så du har termin til agtig ish, hvis man skulle sige for mig? Midt af maj. Ej, hvor rart sommer. Ej, hvor dejligt. Ja. Jeg er glad nu. Vi sidder hvorhenne? På Bistro Central, og nu skal vi have dejlig varm kaffe. Så kommer hun der. Kom, kom. Hej. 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 Hey. Jeg blogger. Vil du høre noget, Coco? Du skal være meget stille. Du får ret. Jeg har ret. Men jeg filmer også, og så kan jeg lige se. Tak.